Makker, vi skal have vikar i dag. Sejt, så kan vi stene. Hvad er der sket med frøken Blodgod? Jeg har hørt noget om giftige iler. Nej, nej, jeg har hørt noget om en sindssyg omgang kødædende lopper. Det er grufuldt. Til stille, I små særlinge. Jeg tog klap i. Jeg taber. Det udtales bær. Taber. Vi skal lære infinitesimalregning fra begynder. Åbn jeres bøger, eftersom jeg ikke ved, hvor I er nået til. Så tager vi bogen forfra. Jamen, hvad så? Hey, makker. Kører det, mester? Unge mand, du kommer for sent. Og jeg hedder Deuce. Deuce Gorgon. Herr Taber. Jeg bestemmer herinde. Dig, tag solbrillerne af, når du er i mit klasseværelse. Mand. Det vil du ikke have, jeg gør. Jeg insisterer! Nu sker det! Okay, fint nok. Du bestemmer. Godt, herre Bar. Det lader til, at vi har fritime. Hey, mand. Jeg prøver at advare dig. Du er der selv igen om nogle timer. Tror jeg nok.